flammen. Ja, ej. Min røv! Ej, brug med græsset. Ej. Hey, bøsrøjder! Kom nu, hvem kommer først? Idiot! Og det håber jeg, vi godt tager. Hvad fanden var det? Jeg kan starte den, mand! Det håber jeg, vi godt tager. Hvad sker der for dig? Okay, start den for mig, hva'? Hold lige scooteren. Fede kæft. Skal jeg køre dig? Nej. Jo. Hold kameraet, så kør. Ja, hold kameraet. Vi bryder, mand. Vi gør det, mand. Følg jer, Per. Det er det røde lys. Jo, heller. Vi bremser. Hold kæft, brød. Hold det er kyllinger, mand. Prøv at komme ind, mand. Se her, mand. Filme. Jeg filmer. Du er in the spotlight, Per. Kør ind hjem. Jeg skal bare ned i hjelmen, så virker den i morgen. Okay. Hallo, kører mig. Skal vi ikke tilbage og drikke, du? Jo, vi skal, Per. Kom nu, Kører prøv vi at se her. Mig, Simon. Hallo, Simon. Jeg prøver at se her, man. Jeg starter på 1 sekund, mand. Ja. Simon. Skal vi køre hjem, så kører vi ned hjem. Prøv at se ham, mand. Jeg tør sgu ikke komme ham hjem, mand. Jeg er sindssygt. Godt, så gå hjem. Hallo, Simon, lad os nu. Lad lige mig Jens prøve bagefter. Måske må tidligt. Jeg vil tage på.